Baggårdteateret har skabt store forestillinger tidligere, faktisk også på havnen. I 2013 lavede vi Svendborg Mit Liv i den store rundbuehal her lige bag mig. Tidligere i 2000-2001, der producerede teateret Lys over Svendborg, som også var Svendborgs historie som en stor forestilling. Og endnu længere tilbage, Liv i Fattiggården. Så Baggårdteateret har historisk set lavet den her type nedslag. Men uden at forklejne nogle af de andre meget smukke projekter og forestillinger, så tror jeg ikke, der er nogen, der vil betvivle, at denne her gang med Fjern og Rosen, med et sted mellem 400 og 500 medvirkende, både professionelle og frivillige, og med den både økonomi og produktion, der ligger bag, jamen der bliver det den største teaterforestilling på Sydfyn nogensinde. Hele grundideen med at skabe Fjern og Rosen som totalteater, gigantforestilling under DGI's landstævne, det er sådan set Josefine Ottesens idé. Hun kom til mig med den tilbage for en 3-4 år siden, og foreslog, at om ikke vi skulle tabe ind med et stort, gigantisk samarbejde, hvor vi med mange tusind medvirkende skulle bidrage ind. Josefine Ottesen er jo også en svendborgensisk kulturaktør tilbage fra 80'erne, hvor hun sådan set også var en del af Baggårdteateret. Og hun og jeg kunne ret hurtigt se potentialet til, at vi med den kulturelle sådan vinkel, vi har på Svendborg, at vi bidrog ind i landstævnet, som måske tilbage i 96 var mest for gymnastikudøvere. Og her var der faktisk potentiale til, at vi blev den store brobygger ind til noget af det, som faktisk er Svendborgs kulturelle DNA. Og nu har vi ikke set forestillingen færdig endnu, men det vil jeg næsten påstå, at den brobygningsrolle, den tager vi på os rigtig fint og flot. Tematikken i Fjern og Rosen slår jo rigtig meget på, at det smukke land og fuglelandet er blevet delt fra hinanden. Det bliver så hans store rolle at forsøge at forene de her lande. Og moralen, hvis man skal trække noget ud af den, er vel, at i mødet med hinanden og i forståelsen for hinandens styrker og svagheder, der kan man langt mere. Og uden at påstå alt for meget, hvad det er, DGI's kerneværdi er i forbindelse med landstævnet og i Svendborgs i det hele taget, så vil jeg sige, at det er måske lige præcis det budskab, som Fjern og Rosen kan være med til at understrege og forsøge at gøre rigtig flot med denne her forestilling. I skabelsen af forestillingen er der vel sådan et groft slag på tasken, er der vel et sted mellem 25 og 35 forskellige foreninger, erhvervsaktører, grupperinger, alle mulige forskellige steder fra det svendborgensiske og faktisk også udenbys, der har budt ind i forestillingen. Så at Baggårdteateret, som almindeligvis, ligesom vi er jo et professionelt producerende egnsteater, at vi i mødet med det frivillige, i mødet med det brede, det mere folkelige, at vi faktisk kan se, at der flytter vi os, og forhåbentlig så flytter alle de frivillige, der taber ind i forestillingen, de flytter sig også et helt nyt sted hen. Der kan vi virkelig noget sammen. Det håber jeg, at forestillingen kommer til at afspejle, når vi spiller. Teater og scenekunst har jo noget vemodigt over sig. Scenekunsten og teateret, det er nuets kunst. Det vil sige, det er der i det nu, hvor det opstår. Det har en samtidighed mellem det, der sker fra scenen og det publikum, der oplever det. Og i det nu, jamen det er der i det nu, det spiller. Og lige så flygtigt er det, fordi når scenetæppet går ned, og i det her tilfælde, når solen den er gået ned, jamen så er forestillingen forbi. Og væk var det. Men en vigtig pointe, som vi må klynge os til, det er, at forestillingen, som har været tre et halvt år undervejs, har jo skabt en masse relationer og en masse liv, som rækker langt ud over forestillingen. Alle de her relationer, der er blevet skabt mellem både det professionelle og det frivillige, og de mennesker, der har siddet og syet kostymer til dukkerne, jamen det kommer jo aldrig til at forsvinde. Og så kulminerer det med forestillingerne, men forhåbentligvis, så har det også skabt en masse ringe i vandet, som kommer til at forplante sig i byen og i de mennesker, der bor her i Svendborgs kulturelle DNA. Så det er jo os, der bor her og er her store ønske af en forestilling som denne her, er med til at skabe nogle kulturelle ringe i vandet, som i de kommende mange, mange, mange år kommer til at præge og styrke byens i øvrigt i forvejen meget rige og mangfoldige kulturliv.